Hvad er det, der er her, Mads? Ja, det er rigtigt. Og hvad har vi her? Det er også rigtigt. Hvad for en er det så, der er her? Det er også rigtigt. Skal vi springe til en af de svære? Ja. Hvad er det her for en? Ja, det er rigtigt. Så springer vi lige lidt igen. Skal vi tage den her? Ja. Det er også rigtigt. Hvor er du dygtig, Mads. Ja. Så tager vi den der er bare et S. Ja. Ja, svår. Den er også svær. Skal vi så lige tage den sidste en? Ja. Tager den der. Ja. Kalde jo. Dygtig, Mads.